Men 2,5 milliard har skolerne som indkøb, og vi arbejder stille og roligt igennem. Det laver i snit 20 aftaler om året. 20 nye aftaler om året. Det er frivilligt for skolerne, om de vil deltage i et udbud. Vi tilbyder, vi inviterer til et udbud, og så vurderer skolen, at det er noget, vi har. Der er ikke mange handelsskoler, der deltager i et udbud omkring afskåren stål, for eksempel. Det er mest sådan tekniske skoler. Men man vurderer, at det er noget, som vi godt kunne tænke os at være med i? Er det en funktion, som vi har på skolen? Er det noget, vi kan bruge til noget? Er der noget i det indkøbsmæssigt? Tror vi, der vil være noget i det at lave et udbud? Og så siger skolen ja eller nej. Når skolen har sagt ja til at være med, og vi går i gang med udbudsprocessen, så er der os, der tager over. Den aftale, der bliver lavet, er tvungen for skolen at bruge. Alle vores aftaler er skal-aftaler. De skal bruges. Man må ikke købe ved siden af. Der er jo selvfølgelig nogle regler, udbudsregler, der gør, at man kan købe noget ved siden af. Hvis ikke den vare, man har sagt, man vil købe, der er på tilbudslisten, sælges af leverandør, ikke sælges af leverandøren, så må man godt købe et andet sted. Hvis det behov, man har, ikke kan dækkes af den leverandør, der er valgt, så må man købe et andet sted. Men højst for 20% af hele udbudsmængden. Højst 20% af hele udbudsmængden. Må man købe ved siden af. Hvis man køber over det, eller noget, der svarer til over 125.000 kroner om året, så skal der for det område laves et specielt udbud. Og det sidder vi også og måler på. Så vi er sikre på, at I som leverandør, når I har fået ordren, har det bedst tænkelige samarbejde med de medlemsskoler, der er med på den aftale. Her har jeg en lille oversigt over alle skolerne. Og den, der kan... Se lige til, når jeg har læst det alt sammen. Og det tager selvfølgelig lidt tid, men det kan vi hurtigt køre videre. Så mangler 3 i den mappe, I har der. Og om 14 dage, så mangler der yderligere 2, tror jeg. Sådan udvikler det sig. Vi gør intet for at få nye skoler ind i 80. Vi har ingen akquisition for at få nye skoler ind. Det, der sker, er, at skolerne hører direktørerne, eller rektorerne, eller forstanderne, eller hvad de hedder, snakker med hinanden, og så siger de, at du skulle tage at prøve, og vi har sparet en hel masse, og det har været vældig godt. Og det er vi glade for, fordi det er det, vi er her for. Vi er for at skabe en bedre økonomi for skolerne. Det har skolerne nemlig behov for. Så vi har en masse udbud i gang. Nu sagde jeg, at cirka 20 udbud passer meget godt med de der 19 udbud, der står der i gang sættes. I kan se på vores nyhedsbrev, kan I se, hvad aftaler der er i kraft, hvad aftaler der er på vej til at være i kraft. Det følger vi op hver eneste måned. Vi har 11.000 forskellige leverandører. Jeg bliver tit ringet op og sagt, kan du ikke lige tage en halv time? Jeg er leverandør, kan du ikke lige tage en halv time sammen med mig? Og jeg bliver desværre nødt til at sige, nej, det kan jeg ikke. For hvad er 11.000 gange en halv time? Så er jeg altså gået på pension. Så kan jeg slet ikke noget andet. Og det kan ikke engang nå at blive færdig, inden jeg skal på pension. Så derfor siger jeg nej til møder. Men jeg siger, gå på vores hjemmeside og meld jer ind under leverandørtilmelding, så får I alle de informationer, I skal bruge, og I bliver indkaldt til de møder, der omhandler det, som I er interesseret i. Og så vil jeg godt nævne den her igen. Når I handler med E80, er der ingen provision. Skolerne betaler omkostningerne. Det er ikke sådan, at I skal kalkulere en omkostning, i øjeblikket 1,25% til ski for eksempel. I skal ikke kalkulere den omkostning, når I leverer til E80. Den kan I starte med at trække fra. Det vil være vældig godt tilfreds med. Yes. En ting, der er meget vigtig, og som vi også har diskuteret i dag her i formiddag meget, det er, vi kan jo ikke rigtig, påvirke varens pris som sådan. Den specifikke pris. Men det vi kan påvirke, det er alt det, der er omkring prisen. Det, der bygger prisen op til der, hvor man er nået til. 70% af alle de omkostninger, 70% af den pris, vi betaler, den vedrører salg og logistik. 30%, det er den rene varespris. Og det vi ønsker at opnå, det er at give jer så god som muligt en situation, for at I kan reducere jeres omkostninger, og derved lave en lige så god forretning, som hvis I havde en højere pris.
Hvis vi kan reducere jeres omkostninger, medvirke til at reducere omkostninger, for eksempel til distribution, eller hvad det måtte være, ingen sælgere, hvad ved jeg, så reducerer vi omkostningerne, og dermed får vi en bedre pris, men I tjener faktisk stadigvæk det samme. For I har ikke de omkostninger, som I før skulle have dækning for. Så kan man sige, jamen hør nu her, altså så store er jeg sgu heller ikke. Nej, men se på det på en anden måde. Se på det på den måde, at her er en ny afsætningsform, hvor vi ikke har alle de omkostninger, vi ellers har. Det her det er en ny forretning, en ny afdeling, en ny enhed i virksomheden, hvor I ikke har alle de omkostninger, som I normalt har. Og derfor så kan I lave en anden priskalkyle, end den, som maskinen automatisk spytter ud. Det er det, vi ønsker at opnå. Vi har en plan for, at alle skolerne, ad år bliver jeg nødt til at sige, fordi hvor hurtigt går det, skal handle elektronisk. Og vi starter med at handle elektronisk. Flere og flere skoler kommer på og handler via den offentlige indkøbsportal, altså via Infaq. Og det er meget, meget vigtigt, at I allerede på nuværende tidspunkt indstiller jer på det. I skal kunne levere elektroniske kataloger til Infaq. Vi har i morgen, har vi et møde omkring implementering. Vi er blevet så store omkring Infaq, at vi nu selv får en enhed, som kan implementere jeres varekataloger. Vi er de største brugere af Infaq. Det er så måske lidt rystende, men sådan er det. Så vi får nu en adgang til selv at kunne køre jeres varekatalog ind og hjælpe jer med alt det. Men det vil være krav. Det er et krav for alle vores rammeaftaler, at man kan levere elektroniske varekataloger i det format, som bruges i Infaq. Altså det fælles europæiske format. Vi kræver også, at der sendes elektroniske fakturaer, og det er ikke læs-ind-fakturaer. Det er rigtige, ægte elektroniske fakturaer. Hvis man ikke har prøvet det før, så kan man gå på virk.dk. På virk.dk, der hedder den mest brugte formular overhovedet, den hedder fakturablanketten. Og går man ind og trykker på den, så kan man lave sin elektroniske faktura fuldstændig, så den opfylder alle krav. Men jeg vil tro, at alle jeres regnskabssystemer kan det der. Enten er det en lille udbygning, eller hvad hedder sådan noget, patch, der skal sættes på, eller hvad ved jeg, så kan jeres system det. Men læs ind fakturer, dem siger vi nej tak til. Vi kan nemlig ikke lave en eneste statistik på en læs ind faktura. Det er et billede. Det er et billede, og det vil sige, at teksten, der kommer ud, hedder læs ind faktura. Så når vi laver vores statistikker og hiver mod vores regnskabssystemer, så har vi en stor gruppe, som skal i udbud med det samme. Vi kører fandme mange læs ind fakturer. Vi kan ikke se, hvad det indeholder. Og det vi kan med de nye systemer, som Inger og jeg arbejder på at blive færdige med, vi kan læse, det kan vi allerede nu har vi set, vi kan læse hver enkelt varelinje på hver enkelt faktura. Og derved kan vi lave noget rigtig godt, også udbudsmæssigt. Men der er ingen provision, som jeg har nævnt. I har ingen omkostninger til sælgere. Det kan være, at man skal retænke den måde, man har konsulenter på, hvad ved jeg. Det er homogene aftager, det er jo ungdomsskoler og efteruddannelsescentre, der er tale om. Vi har ikke nogen små aftager, og vi sætter nogle minimumsgrænser ind for leverancer. Det gør vi i den aftale, vi går ind i nu, uden at vi overlever for meget, men vi sætter nogle minimumsgrænser. Hvis der ordres mindre end det minimum sætter ind, så kan I sætte gebyr på. Og hvorfor gør vi det? Det gør vi netop for at understøtte det her. I skal ikke køre en 38 tons lastbil ud med en pakke Haribo eller Gris. Eller en 6-pack med juice, eller hvad det er. Så den elektroniske ordreafgivelse forventer vi i løbet af 1 til 2 år, så er den ved at være implementeret for alle i 4 skoler. Vi er alle sammen presset af krisen. Krisen kom bare til det offentlige og til ungdomsskolerne, før den blev realitet for virksomhederne. For vi fik simpelthen behov for at spare. Og det vi skal koncentrere os om er jo ikke indkøb. Det vi skal koncentrere os om på skolerne, det er uddannelse. Vi skal give verdens bedste uddannelser. Alle skolerne skal give verdens bedste uddannelser til eleverne, så vi
får nogle dygtige unge mennesker, der kan skabe fremtiden for Danmark. Og det er svært, når der bliver skåret ned. Og derfor så bliver vi altså nødt til at gå ind i sådan noget som det her. Det er helt sikkert. Men I har det jo på nøjagtig samme måde, og vi har så valgt at rette fokus mod processerne. Hvorfor skal vi have en ansat siddende og se på fakturer og distribuere, hvis vi kan gøre det elektronisk? En mellemstor skole får 10-15.000 fakturer om året. Det er vi i gang med at automatisere nu. Så at en skole, jeg kan nævne et eksempel på en skole, der havde 12.000 årlige fakturer, havde 3 personer siddende i kreditorborderiet. Det kører nu elektronisk. Der er en, der sidder der trekvart tid nu. Og det bliver mere og mere udvidet med koder og hvad ved jeg. Så vi er på vej ned mod en halv person på den funktion. Og så kan vi godt få nogle gode rabatter på det, vi køber, ikke? Men det koster, vi sparer så 500.000 hver gang, at vi kan spare en medarbejder. Så processerne, tænk også på det, når det er jeres egen virksomhed. Processerne er langt dyrere, end I tror. Langt dyrere. Yes. Det er faktisk det, jeg lige har sagt med alle de der besparelser. I får besparelser på ordremodtagelse, automatisk ordremodtagelse direkte ind i udskrivning af pluksedler. Det er der ikke noget, der hedder mere. I den nye elektroniske verden, der går det ud til en truk, hvor der på trukken står, hvad der skal pakkes til den næste ordre. Der kan være direkte integration, og det er der i de nye systemer til lagerstyring, så man ved, hvad der skal bestilles. Der kommer simpelthen lister ud med, at nu er der så meget plukket fra lagerne, skal fyldes op. Automatisk udstedelse af fakturer. Nogle af leverandørerne, der er kommet meget langt, som vi har allerede nu, de skriver fakturer ud, før de leverer varen. Men det er simpelthen fordi, det kører automatisk. Så i det øjeblik, at varen den er plukket, den er lagt til forsendelse, så skriver der automatisk fakturer ud. Og det gør så, at man logistikmæssigt også får nogle fordele. Og alt det der, det kan spare jer for penge. Og det er det, vi godt kunne tænke os, at vi kan spare jer for penge, for så kan I give os bedre priser, uden at sætte en øre til. Yes. I har alle sammen været inde og gå op på leverandørtilmelding og sat et kryds, og I går I ud fra alle sammen det månedlige nyhedsbrev. Er der nogen, der ikke får det månedlige nyhedsbrev? Jeg håber, I er tilfreds med det. Hvis I ikke er, så skal I skrive det, fordi så laver vi det om. Meget lydhør. Det er svært at lave om, når man selv skal få alle idéerne. Så kom endelig med noget input. Yes. I sætter bare kryds der, eller hak der, hvor det er interessant for jer. Ganske kort om udbudsreglerne, fordi dem har vi efterhånden testet i nogle år. Ganske kort om udbudsreglerne. Udbudsreglerne er sådan, at en enhed, et CVR-nummer, har lov til, en juridisk enhed, har lov til at købe ind, hvor de har lyst, hvordan de lyster, hvis det årlige indkøb ikke overstiger 125.000 kroner. Så må de gøre, hvad de har lyst til. Hvis det er en enkelt ordre, så må en offentlig myndighed, altså et CVR-nummer, må købe ind en enkelt ordre for 500.000 ad gangen. For under 500.000 ad gangen. 499.999. Uden at